Skal du også i gang med at brodere på strik eller strikstof? Jeg skal nemlig i gang med at brodere denne her galterstav, som beskytter mod dyrebid. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, så er du havnet et helt rigtigt sted. Kom med indenfor. Denne her video er et projektforløb. Det vil sige, at vi skal følges ad fra startskitse til færdigt lækkert broderi. Du kan vælge at følge det forløb, som jeg laver hele vejen igennem, men du kan også vælge at stikke af og træffe dine egne valg undervejs. Jeg viser en overordnet proces, og så henviser jeg til nogle videoer, hvor man kan gå hen og finde endnu mere information om de her forskellige ting, hvis man gerne vil det. Den lille galterstav, som jeg skal brodere i denne her video, den kan hentes gratis på min hjemmeside og downloades som pdf-fil. Man kan brodere den i 2 forskellige versioner og i 2 forskellige størrelser, hvis man gerne vil give sig i kast med det. Galterstavene var magiske islandske symboler, som islændingene brugte for og mod alle mulige forskellige praktiske ting i hverdagen. Denne her, den har nogle instruktioner, der lyder således. For at beskytte mod dyrebid, klippe staven i panden på en af dine vidder. Se, det er jo lidt upraktisk i dag, hvor der ikke er så mange af os, der har en fåreflok. Så derfor så har jeg fundet på noget lidt andet. Og så tænker jeg, at denne her stav måske også kan beskytte mod andet, end at ræven kommer og gerne vil hapse et af vores får. Lad os komme i gang med broderiet. For at få beskyttelse mod dyrebid om vinteren, så har jeg besluttet mig for at brodere galterstaven på denne her uldhue. Og min galterstav kommer til at sidde i panden, så det kommer til at matche rigtig godt med de oprindelige instruktioner. Strik kan man jo ikke sådan tegne på, så derfor har jeg valgt at overføre motivet med soloflis. For at beskytte mig mod sommerens bidende dyr, har jeg valgt at brodere galterstaven i nakken på den her t-shirt, så myggene ikke kan komme snigende bagfra og hapse mig. Fordi det her strikstof det er meget tyndt og har rigtig meget stræk i sig, så har jeg valgt at overføre med Solofix, der klistrer sig fast direkte på stoffet. Det er dejligt nemt at overføre sit motiv til soloflisen, fordi den er lige til at kigge igennem. Jeg skal brodere på lidt mørkere stof med lidt mørkere farver, så derfor så kan jeg bare overføre med en sort eller en mørkeblå tus. Men hvis jeg skal arbejde med lysere farver, garn og stof, så vil jeg vælge enten en rød eller en grøn, så jeg ikke risikerer, at det farver af på mit stof. Hvis du gerne vil høre mere om de vandopløselige materialer og fremgangsmåden omkring det, så skal du følge denne her lille video. Solofixen kan være lidt sværere at se igennem, så der kan det være en fordel at bruge et lysbord, når du skal overføre dit motiv. Hvis du ikke har et lysbord, så kan du se denne her lille video, hvor der er forskellige andre valgmuligheder i forhold til lyskilder. Trådretningen kan være rigtig rar at få med på sit motiv, så man har noget at rette op efter, når man skal placere det på sit stof. Hvis du gerne vil lære mere om trådretningen og hvad den gør og hvorfor den er vigtig og hvor den ligger henne i motivet osv., så kan du se meget mere om det i denne her lille video. Hvis man skal brodere på strækstoffer, så kan det være en god idé lige at huske, at stoffet jo strækker sig og gerne skulle kunne blive ved med det, efter man har broderet. Det er nemlig sådan, at noget broderi, det låser ligesom stoffet, så det ikke kan strække sig der, hvor broderiet sidder. Nu er mit broderi jo heldigvis ikke sådan vildt stort, og den her hue skal ikke kunne tåle sådan uendelig meget stræk, men jeg tror alligevel, at jeg lige vælger at forholde mig en lille smule til det. Når jeg har fået placeret mit motiv nogenlunde der, hvor jeg gerne vil have, så nåler jeg det lige fast i top og i bund på den led, der ikke giver sig. Og så kan man lige trække en lille bitte smule. Lad være med at trække for meget af det, der er ikke nogen grund til.
Medmindre det selvfølgelig er noget, der skal kunne give sig virkelig meget, men så kan det godt være, at du lige skal genoverveje, om det nu er en god idé at brodere på det. Der er også nogle sting, der kan give sig mere end andre sting, så det kan man også eksperimentere med. Så vil det sidde og boble en lille smule her, men det skal det, fordi når det så bliver strukket ud, så skulle det gerne blive nogenlunde jævnt. Det er en god idé lige at sørge for, at man har fjernet alle fnullerbasserne, så limen ikke sætter sig fast i det, i stedet for i stoffet. Nu har jeg fundet mit bag her på min t-shirt nakke. Piller vi klisterfiksen af som et lille klistermærke. Og nu er denne her jo ens på alle leder og kanter. Så jeg vil have den her. Her i nakken på min t-shirt, der har jeg ikke sådan voldsomt meget brug for strækket. Så der har jeg valgt ikke at trække ud i stoffet. Det kan også være virkelig svært at vurdere på sådan noget tyndt strækstof. Til huen har jeg valgt at brodere med knapboldsilke. Det giver en rigtig lækker kontrast til den loddende uld. Og så er det begge to materialer, der lige kræver lidt speciel opmærksomhed, når man skal vaske dem, så de passer rigtig fint sammen. Til t-shirten har jeg valgt at brodere med en helt almindelig Amagergarn, som jo er bomuld ligesom t-shirten. Så det vil sige, at den kan tåle at blive vasket ved 40 grader, ligesom resten af t-shirten, hvilket jo er ret praktisk. Jeg kan altid godt lide at bruge broderirammen, fordi det giver en rigtig god støtte til vores broderi og et godt overblik over motivet, og det passer på vores hænder, så der er simpelthen ikke det ikke er godt for. I det her tilfælde så hjælper det også med, at vi lige får strukket vores strik en lille smule ud, så den er forstrukket i forhold til, at broderiet ikke trækker strikken sammen. Sådan. Jeg plejer at vælge en trådlængde på omkring 50 cm. Det passer meget fint, så tråden ikke når at blive slidt, inden man når til vejs ende. Til det her motiv har jeg valgt at brodere med kædesting, fordi de lægger sig rigtig fint oven på strikken. Den her lidt grove strik vil ende med at spise stingene, hvis man vælger nogen, der er lidt for små og for fine. Så det skal man også lige tage højde for. Til det her strik, så vil jeg aldrig bruge knuder, fordi de simpelthen bare kan hoppe ud igennem strikken. Så derfor så gør jeg det, når jeg starter, at jeg stikker ned lidt væk fra der, hvor jeg skal begynde. Og så lader jeg simpelthen bare trådenden hænge der på retsiden, indtil jeg er færdig med den her tråd. Når jeg så er færdig med tråden, så hæfter jeg ende i stingene omme på bagsiden med en syet knude. Hvis du gerne vil se, hvordan man laver den syede knude, eller vil se, hvordan man kan hæfte enden på andre måder, så kan du se den lille video her om, hvordan man hæfter ende på sin tråd. En anden grund til, at jeg har valgt en syet knude frem for at starte med en bussemandsknude, er også, at jeg ved, at det her jo er en hue, og at broderiet her, det kommer til at sidde i panden. Så hvis man har sådan nogle store, tykke knuder, der sidder inde på bagsiden af broderiet, så vil man kunne mærke det, når man har huen på, og det er jo ikke så rart. Hvis du også vil brodere med kædesting, så kan du se en hel masse tips og tricks til kædestingene i denne her lille video. Men hvis du hellere vil brodere med et andet sting, så kan du gå på opdagelse i min playliste, der hedder broderistingene, og se om der er et af de andre, der passer bedre til dit projekt. Jeg synes, det er flottest at lægge kædestingene, så de alle sammen starter inde fra cirklerne og går ud af. Derfor gør jeg det, når jeg er nået til vejs ende på en lille stav her. Så
lukker jeg min kædestingsrække, og så går jeg om på bagsiden, laver en lille syet knude, så jeg er sikker på, at stingrækken ikke smutter. Stikker af. Og så lader jeg tråden løbe inden under kædestingen her på bagsiden. Og jeg lader den stikke bare lige under sådan hvert andet sting eller sådan noget. Og så lader jeg være med at trække alt for hårdt til, fordi vi vil gerne have, at der ligesom skal være lidt, strikken skal kunne bevare sin stræk. Så bare lige under nogle stykker, så jeg kan komme over til starten af den næste, i stedet for at tage et langt hop her. Det vil give sådan en lang snor, som man vil kunne se igennem strækstoffet, når man så har huen på. Den vil ligesom blive sådan en spændesnor, som forhindrer strikken i at strække sig. Sådan der. Og så når jeg stikker op, så prøver jeg at komme op, så jeg ligesom kommer op sådan lidt inden under stingrækken, så på cirklen der, så de hænger fint sammen, cirklen og den lille pind. Hvis du gerne vil vide mere om håndklædepølsen og hvorfor den er så smart, så kan du se denne her lille video. Hvis du har broderet på strik, så behøver du ikke rigtig at presse broderiet. Men hvis du har broderet på jersey, så kan det stadig være en meget fin idé. Dog slet ikke nødvendigt. Jeg kan godt lide at gøre det, men det er typisk på de faste stoffer, at det er mest vigtigt at presse broderiet. Hvis du gerne vil se mere om, hvordan man gør og valg af strygejern, så kan du se denne her lille video. Det var den magiske gallerstav, der beskytter mod dyrbid. Jeg har broderet på denne her, og jeg føler mig ret rustet til at gå vinteren trygt i møde. Hvis du gerne vil følge mig til hverdag og se, hvad jeg ellers laver af fis og ballade, så er det på Instagram eller på Facebook. Og i min lille webshop vil du kunne hente det her motiv ganske gratis, hvis du selv vil brodere. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god